Et håndboldmål placeres på den ene side af nettet. Angriberen står på position 4 og kaster bolden ind til hæveren, der står på position 3. Hæveren hæver bolden til angriberen, der smasher mod håndboldmålet. Målmanden skal forsøge at lave et markforsvar på den smashede bold. Scorer angriberen, eller kan målmanden ikke lave et markforsvar, som lander på banen, så vinder angriberen og må smashe igen. Laver målmanden et markforsvar, som lander på banen og er over nethøjde, så vinder målmanden og skal skifte med angriberen. Hæveren skiftes ud, eksempelvis efter 10 hævninger. Der kan også spilles om point. Øvelsen kan laves i flere niveauer, hvor der laves kast i stedet for volleyballslag.